Hej YouTube, det er så min KX 85. Den er ny, min anden på linje, som min ven han sidder, eller min lillebrors på linje, som han sidder på, det er den samme, som jeg havde. Bare lidt større og kraftigere i motoren. Som sagt, det er 85 kubik. God stand, købte den til 8.000, billigt, normalt 32.000. Der har pister på sådan lidt. Ja. Hvad er der mere? Det er 2 takter. Ikke 4 takter, ikke måske. Ja, det så godt over i sådan noget pitbike. Shit, og det gider jeg ikke at have. Nå, men nu skulle vi høre den. Så der tændt stabilitet, men det er noget sjovere i. Så prøver vi også. Nå. Det er altså lige har lyst. Vi prøver det bedste, jeg håber. Fuck det. Nå. Du skulle ikke fortælle noget, når den er i gang. Nå ja, fanden. Nå ja, men nå. Vi prøver det en gang til. Helvede. Den driller nogle gange. Så lyder den altså. I kommer til at se mere til den. God stand. Kører rigtig fint. 6 gears. Uden tankobling. Ja, hvad skal jeg sige? Jeg kan ikke så meget. Stemplerne. De er tykkere end på en normal en. Fordi at den er beregnet til at man får højt på den. Fordi der er mange voksne, der kan godt finde på at tage en lille flyt og sådan. Og det skal man selvfølgelig kunne holde til. Ja. Skal vi sige noget der? Jo. Vi ses YouTube.